Sketch one. No. Jeg hedder Bodil. Og jeg er munken. Hvad nu, Munk? Er du blevet syg? Nej. Jeg snakker bare sådan her. Hvorfor det? Det ved du da også godt. Ikke? Nej. Hvad sker der? Og så lavede munken lige sit street dance. Nu var munken snart ret træt af Hvad var det, munken var træt af? at Bodil skulle blive ved med at gå ind foran kameraet på den måde. Så derfor så lavede vi, at Bodil aldrig nogensinde måtte komme tættere end det her mere. Ja, tak. For ellers så blev munken rigtig gal. Ja. Så nu var det sådan, at munken han faktisk gerne måtte få lov til at gå ind tæt på kameraet lige nu her, bare lige for at prøve det. Men Bodil ville bare være med i baggrunden. Og så synes hun ikke, det var fair. Fuck off, Bodil. Du er en son of a bitch. Sagde munken til Bodil. Men Bodil ville bare gerne Og danse. grinede. Men Bodil ville bare danse for menneskerne, der kiggede. Har du glemt, at jeg er en munk? Jamen, munke må gerne danse. Nej. Ikke med kvinder, der har så lange bryster som dig. Så blev Bodil ked af det. For Bodil synes ikke, hun havde lange bryster. Jo, du har, sagde munken og grinede højt. Men Bodil grinede ikke. Hun var bare ked af Nu det. gider jeg fandme ikke mere. Hvad var du ked af, Bodil? Så sig det dog. Så Bodil begyndte at græde, så man kunne se. Hendes tårer. Man kunne se dem trille. Trille. Hvad er der dog galt? Lille Bodil. Munken prøvede at trøste Bodil, men så lavede vi, at det kunne han ikke. Nej, munken prøvede ikke at trøste Bodil. For munken måtte ikke komme tættere på en kvinde end her. Munken måtte blive nødt til at stå hernede. Men Bodil gik bare tæt på ham så. Hvad er dit problem? Du er en son of a bitch. Men nu Du var har det helt sådan. vildt lange bryster. Jeg har ikke lyst til dig, kvinde. Men nu var det sådan, Jeg er jo munk. så Bodil manglede anden del af hendes hjerte. Og hun havde hørt ude i byen, at det var munken, der havde det. Så Bodil ville prøve at finde munken og få ham tilbage. Pause. Anden del. Bodil drog nu ud for at finde munken. Men munken ville ikke findes, så derfor gjorde munken alt for ikke at blive fundet. Han gemte sig alle mulige steder. Som her under bordet. Så Bodil var bare forvirret. Og munken gjorde alt. Alt, hvad han overhovedet kunne. Så han begyndte at smøre sig ind i hundelort og prutte. Så hans egen scent ikke blev fundet. Men nu var Bodil faktisk ligeglad. Hun ville bare i spotlight. Nej, Bodil. Nej, sagde munken. Nej, nu stopper du, Bodil. Med dig og dit. Men det hele var bare et trick
For Bodil vidste nemlig, at hvis hun sagde det, så kom munken tilbage. Pause. Pause. Tredje del. Så kom munken tilbage, og ganske rigtigt, Bodil havde ret. Men det var ikke i de intentioner. Men nej, Bodil. Der bliver ikke nogen sengeleje med mig. For jeg er jo munk. Og jeg bryder mig ikke om dine bryster. Bodil blev lidt ked af det, men tog det ikke så tungt alligevel. Fordi hun vidste, at hun havde fundet den anden del af hendes hjerte. The end. Sidste akt. Hjerterne smedes.